Så, i dag, der skal vi spille sammen med nogle mega noobs, der ikke engang kan klare den her parkour se, der fører Kasper ned. Ja, vi spiller. Og så spiller vi sammen med OSDK. Ja. Ja. Jeg kunne hellere have givet DK. Ja, det synes jeg også. Kan du ikke lige skifte navn til det? Han elsker geder. Ja. Jeg siger hele tiden, oh my god, oh my god, oh my god. Hyggefinger! Ja, se, han er også. Hvordan klarer I den lige der? Fly. Halla, du skal jump over på den her. Og så skal du så... Skal man jumpe over på træet? Nej, er du dum? Og skal du ja, gå ind i et game? Ja. Nej! Nej, så kommer jeg... Er det ikke? Dreng, end it. End it. Dreng, spilindstillinger, jump boost, det skal være OP. Kistetype, det skal være OP. Klokkeslæt skal være daggry, og vejret, det skal være solrig. Torden. Men har I stemt på OP jump? Ja. Det er pisse sjovt. Kasper synes ikke, det er sjovt. Det synes du heller ikke. Jo, jeg synes, det er mega nice. Du har engang sagt, at du ikke synes, det var nice. Trolli, skal vi team mod Kasper? Ja. Nej, please. Ej, ja, bare roligt, skal vi. I gør det hver gang. Ja, jeg tror godt, Trolle vil have en hævn, på grund af... Jeg har engang flækket... Krille har engang flækket ham i en recordings. Og det Kasper var med. Nej, det vil jeg da aldrig gøre. Jo, du var. Hvem var det, jeg næsten fik der? Det var osten.dk. Var det osten.dk? Så var det rigtigt, jeg sigtede efter. Åh. Fuck, du er en idiot. Ja, det synes jeg også. Fuck, Kasper, jeg hader dig! Slap det af! Nej, lol, han rammer ikke. Ej, rip! Farvel! Ej, rip! Hvor er det klamt, det der? Fik jeg ikke min enderpearl op egentlig? Easy! Nej, hvor er det klamt? Nej, jeg har et, de kan prøve. Det hedder, Hvilket? hvad hedder det nu? Det hedder Nether 2. Ja, Nether 2. Jeg har lige prøvet ind 1 og Nether 2. Okay. Skal vi team os? Ja. Alle mod IT'eren! Jeg mener faktisk, at skal gøre det. Nej! Jeg mener det også. Team time. Nej! Lad som ingenting. Jeg kan godt høre jer nu. Nej, du kan. Jeg har lige mutet mig selv. Og mig også har mutet sig selv, og så har vi gjort Ja, sådan, det er at vi derfor, jeg kan høre dig. Ja, ja, totalt. Jeg glemte at stemme på... Eller... I må ikke team, I må ikke. Okay, må vi så opholde gamer. Ja, det må I gerne, hvis I finder en. Okay, hvor er der nogen? Der er Kasper lige derovre. Jeg er på vej for en tur, så... En bue Og vi kalder faktisk protection. IV, det kalder vi piv. Hvorfor går vi ikke snart i gang? Nok fordi... Det ved jeg faktisk ikke, fordi der... Nej, det ved jeg ikke. Jeg kom til at live. Ej, just, nu tager det længere tid. Jeg går også ud. Vi skal finde Nej, der tørnede jeg. Ja, ses. Jeg går ind i en. Jeg skal gå ind i... Din mor. I Nether 1, der er mega mange. Ja, vildt. Ja, det er sindssygt mange, ikke? Og det er faktisk pænt mange. Og vi teamer. Ja. Ellers vi dør I. Nej, OP jump. OP. Hvad er det skraldkister? OP. Nej, ikke skraldkister, det vælger jeg ikke. OP-kister, klokslag, vejret, regn. Nej, det OP-kister vinder alligevel, så... Jeg vil have skraldkister. Kister har allerede fået 6 stemmer. Hvor gammel er den? 6 år! Det er noget pis forkert. Hvad pisser du forkert? Det var jeg da ked af at høre. Goddag, bro. Goddag. I say motherfucker. Yeah! Jeg ved ikke engang, hvad det er for en sang. Nej, jeg går i fight mod en allerede. Mhm. Easy.
Jeg var ned. Hallo! Jeg var ned. Nå, jeg er ved timer. Nej, det gør vi ikke mere. Farvel, Ost. Kasper, vi timer. Okay. Vent lige 2 sek. Der er bare... Og hvad er det der nede? Ost, greb dig selv. Vi gider ikke kigge på, at vi lever. Jeg er slash lyb. Ja, kom, vi lever. Gider ikke ost. Okay, boys. Ja. Ja. Se mig vinde. Jeg er på Nej. Jeg fik ham! Hvem fik du? Jeg joiner Glasset. Nej, hallo, vent lige, dreng. Kan vi godt lige spille? Jeg er inde i Glasset. Jeg kommer ind i glaset. Ej, I er nogle gæder, der er blevet halvbarberet. Ja! Ej, der er hele tiden noget, der siger, YouTube live your channel. Skide. Fordi du trykker op i videoer. Det er da fordi, du er på Teamspeak. Nej, jeg har lukket... Nå, det er derpå. Din idiot. Er du virkelig på Teamspeak? Ja. Sådan der. Så er det Jeg væk. hjælper med at downloade det, fordi jeg nemlig ikke selv kunne finde ud af det. Ja. Hvad? Snakker man ikke bare på Teamspeaken? Jo. Yeah! Nej. Ja. Ja! Ja! Jeg kan høre min stemme gentage, men det var derfor, jeg sagde det hele tiden. Ja! Og det gik ikke. Ja, jeg fik en bue. Vi er team. Nej! Det er hacker! Kilaura! Nej, det var ligesom mig. Kasper har Kilaura! Kasper har Kilaura! Din mor har Kilaura. Det ved jeg da godt. Er hun bare sindssyg med hovedet, eller hvad? Det har min far også. Vi joiner... Forest 2. Måske kommer her bagefter, så kommer der nok en GG-video. Sådan tæt ved V. Ja. Ja! Og sidste gang, så skulle vi godt nok have recordet. Der var sådan sindssygt inde i et hus. Der var mega mange guys. Og Ost, han fik 45 netterstars bare med at gribe en. Ja, det var helt sindssygt. Han fik den bare ikke ind på grund af, at han er noob. Nej, han fik den faktisk ind. Ja. Kun på grund af... Kun Det var ikke der joinede. Rip, og der var 3 sekunder til. Ej, Rip. Så der er endnu en, der joiner. Rip. Vi siger bare... nej, du har mere ilo end mig. Eller plus score. Rip. Jeg har sgu da også mega meget plus score, ikke? Rip. Her, 101. Ej, du har en mere end mig. Ja, Rip. Nej, du har 108. Jeg er bare den, der har mest ilo. Så borgen. Ej, det var sjovt, hvis jeg joiner. Jamen, det betyder sgu da også fucking, du er den, der har lappet. Nej. Jo. Au! Hallo, os, vi er team. Nej, vi er team, sorry. Tak, du bliver nødt til at spise mit gap. Nu er os alle team. Er I med på det? Ja, Kasper. Det var dig, der prøvede at få os. Siger du? Det var dig, der prøvede at få mig. Ja, på grund af, at der var kun os 2 inde. Nå, jeg troede også var done. Ja. Ej, jeg troede ost var ikke var Han done. bliver sgu da aldrig done. En ost er altid i liv. Yep. Mælk bliver jo til ost. Nej, det er faktisk mælk, der er ost. Det gav mega meget mening. Boing. Fuck, han er svær at ramme. Kasper, du bor efter mig. Åh, jeg vidste ikke lige, hvad dig. Boing. Kasper, det er mig. Ej, Trolle. Du bor også efter mig. Nej, jeg gjorde jo. Hallo, ost, bog ham ud. Fortjent. Det betyder, at vi er slet ikke gode til at team. Hallo, lad mig dog lige ramme dig, Ost, så jeg kan se din skærm. Vi kigger bare på Ost. Nej, jeg er gået ud. Jeg vandt. Ja, og det gider jeg godt nok ikke at se på. Jeg er inde i Ice It. Ice it. Ice it. Nej, jeg skrev EX. EX. Hallo, gå ind i Forest i stedet for, der er 4. Kom nu. S-E-X. Hallo, gå ind i Forest 1. Kom nu, skynd dig. Nej. Hallo, der er 4 inden. Jeg er ligeglad.
de allerede. Okay. Nej, det gør jeg ikke. Okay, jeg går bare ind i den anden, så. Hun er. Jeg tror, det er så ond. Godt, jeg går ind. Rip din stemme. Du skal ikke vælge skrald, tror du. Jo. Gider ikke noget skrald. Jeg er så ligeglad om, hvad du giver. Ej, hallo, du behøver jo ikke at vælge skrald. Vi har allerede nok skrald i forvejen. Det vil jeg gøre. Jeg bliver nødt til at vælge skrald. Bagerlicious. Ad. Bagefter så tror jeg altid skal jeg smutte. Hvorfor? Skal jeg? Fordi du ikke gider mere. Nej, fordi jeg ikke må. Hvem siger det? Ej, jeg har ikke lyst til at skabe også lige om lidt. Medmindre jeg vinder. Okay, lad ham vinde. Det er en afpresning. Du har allerede vundet nok i forvejen. Jeg er jo bare brusegivet. Jeg gemmer mig Du simpelthen. er bukkebruse. Ej, ribs rammer jeg sgu da ikke engang. Prøvede du at sigte efter mig? Ja. Nu skal du ribbes. Kom op, ost. Ej, lol! Jeg kunne ikke få lov til at løbe. Drenge, I bliver nødt til lige se. Jeg skal smutte. Ses. Jeg skal ikke dø. Skal prøve noget. Boing! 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 Lol, er det jeg ikke for en bue nu? Eller bare på du? Du kommer bare! Nej, hvad? Vandt du? Easy. What? Der er en mere inde. Ja! Det var Easy. Jeg fortæller dig ikke, hvor han er. Prøv lige at vente lidt. Skal du slå hæk til? Jeg recorder. Ja, det er absolut den sidste advarsel. Jeg har rigtig meget, så jeg kan høre det nu på terrassen, men nu skal ikke vågne. Nå, så må jeg vel snakke, mens han er væk. Jeg er tilbage. Det var ikke så lang tid, at jeg kunne snakke med YT. Det er på grund af, at hvad nu, altså min mor siger, at jeg skal lade være med at larme, på grund af at Louise sover. Jeg er sådan, jeg recorder, altså. Ja, man må da godt larme, når man recorder, ikke? Ja. Ja, på grund af, at altså, ellers er det jo ikke spændende at sidde og se, hvis man bare ser rimelig rip. Ja, rip forever. Wow, lol, jeg har ikke fået en bue endnu. Rip. Fordi buen ikke vil med dig. Sådan der. Ej, det er lige, når jeg siger det så meget. Hvor er han? Jeg gider ikke sige, og jeg viser ham. Han er over bagved dig, ja der. Og han hopper boing, boing, himmel sammen op og ned. Og så kigger han lige i sin chest, ej hvor han dum. Boing, han kommer derover. Boing. Ups, der var vel en snipper. Hej. Han kommer. Så, flyhex. Han døde. Jeg ved ikke, hvordan det der skete. Nå, men hej YouTube. Vi bliver nødt til at slutte af her. Hej alle sammen.